så er vi ved Guldbækken igen, hvor jeg ser for første gang legende havørreder. Det er fantastisk det her. Se der. Man kan kun se finnerne stikke op. Det er jo helt utroligt. Prøv at se. De står her i strømmen og hygger sig. Kommer ned der. Så har de fundet en plads her. De står ved graven. Ej, prøv at se. Det er helt fantastisk det her. Begravet. Det er jo så hunden, der altid graver lidt rede til rovene. Der er næsten ingen vand, vi kan godt se. Fantastisk det her. Prøv at se. Flotte syn. Se halen der. Det er sådan, der står et par og falder sammen. Der er jer to. I come from down in the valley where Mr.